Hej alle sammen, velkommen til den her short. I dag skal Markus gætte, hvad der ligger på en bord. Og den første ting, det er den her. Så tager han, det er slet ikke der. Sådan der. Det er sådan en fjernbetjening. Hvad for en slags? Jamen det ved jeg da ikke. Det er da sådan til LED. Ja, Eller LED-lys. Oh. Han fik den rigtigt. 1 og 2. Og nu tager vi den her. Der er ikke noget. Jo. Nu skal han ned på gulvet. Der var det. Det er tyggegummi. Yes, en tyggegummipakke. Og den sidste ting. Sidste ting. Når den er her. Det er den her. Sådan der. Har man på. Det er sådan en til sin telefon, så man kan trykke bedre på skærmen. Det er sådan en, hvor man kan skrive, Ja. og så bliver det synligt. Vi siger bare, at du fik 2 og 3 rigtige. Nå. Ses til næste short.